Tak. Ja, og for at svare spørgsmålene, så... Det, der oftest kommer, det er jo det der med... Jamen, hvis det skal være så pisse sjovt, hvorfor har du så ikke været med på sådan en DVD? Og det har jeg også. Den er bare ikke lovlig i Danmark. Den er... Men da jeg var noget yngre, så var jeg tit på ferie ved min morfar. Og der havde vi sådan en aftale, at jeg fik 1 krone hver gang, jeg havde spist op. Og... Tak. Ja, den havde morfar ikke tænkt igennem. Og... Jo, det er muligt, I finder det morsomt, men det kan godt give traumer for mig i så ung en alder at se min morfar gå fra hus og hjem på den måde. En aftale, det er en aftale. Så da jeg var 12 år, så tog jeg hans Opel Kadett. Jeg tænkte, når jeg alligevel betaler vægtafgift, kan jeg lige så godt få en bil. Og... Sådan havde vi det tit. Min morfar, han lærte mig utrolig mange ting. Han sagde til mig, Henrik, du bliver, hvad du spiser. Så jeg håber bare, at spise en stor, fed fyr. Som ser ufattelig meget porno. Men... Okay. Og så er der mange, der tænker, er der slet ikke noget, er der ikke noget positivt i det her? Og det er der da i hvert fald. Jeg er der kommet op i den størrelse nu, hvor jeg er i stand til at have sex med 2 piger på samme tid, uden de nogensinde møder hinanden. Men at finde de 2 piger plejer at tage lidt tid. Og altså, jeg har jo gjort noget for at gøre mig attraktiv for kødmarkedet. Jeg var på Københavns Rigshospital for at få foretaget en fedtsugning, men de kom til at sætte maskinen på pust. Så en del af det her er ikke mit. Jeg venter på, at der er en dame i Greve, der skal tabe sig.